Spar Bank har i dag offentliggjort sit kvartalsregnskab for første til tredje kvartal for 2016, og det viser et solidt resultat på 690 millioner kroner efter skat, som forrenter egenkapital med hele 11,9%. Og det medfører samtidig en opjustering af årsforventningerne til resultatet. Kigger vi lidt på hovedoverskrifterne, ja, så realiseres basisindtægterne stadigvæk på et solidt niveau, faktisk på niveau med 2015, hvis man korrigerer for indtægten fra Nørre Sundby Bank i 2015-regnskabet. Nettorenteindtægterne falder dog med 7% i forhold til sidste år, som følge af både lavere obligationsrenteindtægter og et fortsat pres på rentemarginalen. Gebyrindtægterne derimod realiserer stort set på niveau, lille fald på 2% set i forhold til 2015, som var et ekstraordinært godt år på den aktivitetsbestemte indtjening. Til gengæld så er der meget stærke kursreguleringer, der igen renset for kursgevinsten fra salget af aktierne i Nørre Sundby Bank i 2015 faktisk realiseres 38% højere end sidste år. Stabile basisindtægter sammen med lavere omkostninger, der falder med 1% i forhold til samme tidspunkt sidste år, og nedskrivninger, der er reduceret med 22%, ja, det skaber altså basis for en opjustering af forventningerne for hele året. Og det er både på basisindtjening før nedskrivninger, der opjusteres fra tidligere 1,1 milliard til nu i niveau 1,2 milliarder, og det er faktisk efter, at der er forventede engangsomkostninger i fjerde kvartal på ca. 50 millioner kroner. Og kigger man på nedskrivninger, ja, så forventes de nu også at blive noget lavere end i 2015. Samtidig med offentliggørelsen af Q3-regnskabet, ja, så har Spar Nord også offentliggjort en ny strategiplan. En strategiplan, der løber fra 2017 til 2019, og som viser forventninger om en egenkapitalforrentning på et niveau 9-11% efter skat og en omkostningsprocent på 0,6. Der ligger samtidig tiltag i den her strategiplan, som skal være med til over de tre år at øge indtægterne med 200 millioner kroner og reducere omkostningerne med 100 millioner. Det vender jeg tilbage til sidst i min præsentation. Hvis vi først kigger lidt på Q3-regnskabet, ja, så kan vi se, at indtægterne i tredje kvartal bliver realiseret på 834 millioner, 2% op i forhold til anden kvartal. Og det er især kursreguleringer, der er med til at trække fremgangen i det nettorenter og nettogebyrer realiseres en anelse under anden kvartal. Til gengæld så er omkostningerne noget lavere, hvad de sæsonmæssigt også er i tredje kvartal, nemlig på 406 millioner kroner mod 473 millioner i anden kvartal. Det betyder samlet set, at basisindtjeningen før nedskrivninger lander på 428 millioner kroner mod 344 i anden kvartal, en fremgang på 25%. Og da nedskrivningerne så falder fra 79 millioner kroner i anden kvartal til 54 millioner her i tredje kvartal, ja, så betyder det en fremgang i basisindtjeningen til 374 millioner kroner, som også er resultatet før skat. Så samlet set en fremgang fra anden til tredje kvartal på 41%. Kigger vi på de enkelte poster, ja, så falder bankens nettorenteindtægter med 7 procentpoint i forhold til sidste år og bliver på 1 milliard 226 millioner kroner. Baggrunden for faldet i nettorenteindtægter på de 85 millioner, det er dels en lavere forrentning af bankens obligationsbeholdning som følge af det lave renteniveau, og så er det en følge af et fortsat marginalpres på udlånssiden, som medfører lavere renteindtægter på bankens udlån. Kigger man lidt på volumenerne, så er volumen steget med 4% fra år til dato, svarende til 1,2 milliarder, hvoraf de 500 millioner er på leasingaktiviteter, og de 700 millioner er på bankudlån, og af dem vedrører de 500 millioner engagementer overtaget fra FIH Erhvervsbank. Rentemarginalen har som sagt været under pres. Man kan dog se ud af planchen, at presset på rentemarginalen er aftaget de seneste to kvartaler, hvor at marginalen har været nogenlunde konstant. Og endelig så er der i renteindtægterne for tredje kvartal et ekstraordinært forhold i det, der er modtaget renteindtægter under øvrige renteindtægter på 13 millioner, som hidrører fra tilbagebetaling af skat. Ser vi på gebyrindtægterne, ja, så bliver de på 778 millioner og dermed fastholdt på et meget højt niveau sammenlignet med tidligere år. Det er godt nok 2 procentpoint under rekordåret fra 2015. Det, der især er med til at skubbe gebyrindtægterne fremad, det er en stigende indtægt fra formidling af realkreditudlån, og så er det faktisk også en vækst i andre gebyrindtægter.
Det, der også hører med til billedet, det er, at der i forbindelse med overgangen til, fra SDC til BIC er sket en reklassificering af enkelte af gebyrindtægterne, og det kan være med til at forskyde de forskellige gebyrindtægtsposter lidt. Der, hvor der er fald, det er på lånesagsgebyrer relateret til den meget store konverteringsaktivitet i 2015, og så er det også lidt på værdipapirhandelsområdet, hvor at indtægterne falder med 5%. Ser vi endelig på kursreguleringerne, ja, så udvikler de sig faktisk rigtig tilfredsstillende med vækst for fjerde kvartal i træk. Sammenlignet med 2015 er der selvfølgelig tale om en tilbagegang i det, der i 2015 indgik 226 millioner fra salget af aktier i Nørresundby Bank. Trækker vi dem ud, ja, så er der tale om en pæn fremgang på 38% eller 92 millioner kroner. I tredje kvartal er det især en pæn rente eller en pæn kursregulering på bankens obligationsbeholdning, som trækker kursreguleringerne op, plus også kursreguleringerne på en række sektorselskaber herunder en gevinst ved salget af bankens aktier i Danmarks Skibskredit. Endelig så indgår der jo i gebyrindtægterne for år til dato også gevinsten fra efterreguleringen af salget af net på de 23 millioner kroner. Kigger vi på omkostningerne, ja, så falder de med 1% og bliver på 1 milliard 354 millioner kroner. Fordelt på omkostningsposter, ja, så stiger lønningerne med 3%, som følge af lidt flere ansatte end på samme tidspunkt sidste år, og som følge af, at der var lidt ekstra arbejde i forbindelse med bankens IT-konvertering. I modsat retning, der trækker så en engangseffekt på 17 millioner kroner, som følge af en afgjort sag omkring lønsumsafgift. Til gengæld så falder driftsomkostningerne pænt i forhold til 2015. De er nede med hele 9% point. Og det skyldes dels, at IT-omkostningerne nu begyndes at realiseres lavere efter konverteringen fra SDC til BIC. Og det skyldes også, at der ikke på samme måde som i 2015 har været engangsomkostninger i de her gebyrposter. Men man kan se ud af specifikationen nederst på siden, at der faktisk er fald i samtlige gebyrposter. Kigger vi på nedskrivningerne på udlån, ja, så falder de jo altså pænt i forhold til andet kvartal, og falder også 22% i forhold til 2015, når vi kigger på det her de første 9 måneder. Vi har samlet nedskrivninger på 188 millioner kroner, svarende til 0,47% af vores samlede udlån og garantier. Og af dem, der kan de 94%, de 176 millioner, kan faktisk henføres til nedskrivninger, fortsatte nedskrivninger på landbrug. Ser man på den anden fordeling mellem privat og erhverv, ja, så kan man se, at der har været pænt store tilbageførsler på nedskrivninger på privatkunder på 72 millioner, hvorimod der har været netto nedskrivninger på øvrige erhvervskunder på 84. Og igen, så spiller overgangen fra SDC til BIC lidt ind, som skaber, kan man sige, lidt usikkerhed omkring tallene, som følge af IT over IT-konverteringen. Kigger man på bankens samlede nedskrivninger på de to produktionsgrene inden for landbruget, som er hårdest ramt for nærværende, nemlig henholdsvis mælkeproducenter og svineproducenter, ja, så har banken udlån for 1,2 milliarder til mælkeproducenter, hvoraf de 58% er værdiforringet, og hvoraf de 40% nu er nedskrevet. Svin er det lidt mindre, her er engagementerne ca. 900 millioner, 51% er værdiforringet, og her er en tredjedel af udlånene i dag nedskrevet. Ser vi lidt over på balancen og hvordan udviklingen har været der de første 9 måneder af 2016, ja, så er det samlede forretningsomfang vokset med 7,5 milliarder. Og det er faktisk, kan man sige, vækst på samtlige poster, bortset fra depotværdier. Bankudlån vokser 1,2 milliarder, fordelt med 700 millioner på bankudlån og 500 millioner på leasingudlån. Realkreditformidlingen vokser 2,3 milliarder. Både DLR-formidlingen og totalkreditformidlingen er vokset fortsat i 2016. Indlånet vokser med 6% eller 2,7 milliarder kroner, og samtidig er garantierne vokset pænt med hele 24% eller 2,3 milliarder, som følge af en lidt større konverteringsaktivitet her i Q3 og også en begyndende stigning i bolighandlen. Så pæn samlet vækst i bankens forretningsomfang. Kigger vi på kapitalnøgletallene, ja, så ser de også fortsat meget solide ud. Banken ender tredje kvartal med en egentlig kernekapitalprocent på 13,9, hvor målsætningen er minimum 12. Og vi ender med en samlet kapitalprocent på 16,6, hvor at minimumsmålsætningen er 15,5. Kigger man på det faktiske individuelle solvensbehov, ja, så er det opgjort til 9,4, og lægger man oven i det et bufferkrav på 0,6,
ja, så er det samlede kapitalkrav 10% point, og det vil sige, at med en overdækning på 6,6% point, så har vi faktisk 3,1 milliard mere i kapital, end det lovgivningen kræver på nuværende tidspunkt. Kigger man på status på bankens aktietilbagekøb, som blev annonceret i forbindelse med årsregnskabet for 2015, ja, så er der nu købt per ultimo tredje kvartal for 108 millioner ud af de annoncerede 150 millioner kroner. Så fortsat en meget solid kapitalposition for banken. Og det samme kan vi sige omkring likviditetssituationen, som er steget fra en overdækning i strategisk likviditet på 19,5 milliarder til nu 21,1 milliarder. Og det hænger sammen med en vækst i indlån, som har været større end væksten i udlånet. Og kigger man på tredje kvartal isoleret set, ja, så har der igen været en lille vækst i indlånet, hvorimod at udlånet har været stort set status quo. Det betyder samlet set, at banken i dag ikke er ude og fonde sig på kapitalmarkedet, men udelukkende er fondet via sin ansvarlige kapital og via indlån. Man kan også se, at hvis man sammenligner, hvor meget indlån vi har i forhold til udlån, ja, så er det faldet yderligere et nøk og er nu nede på 68%, altså udlånet udgør 68% af det samlede indlån. Ser vi til sidst i forhold til regnskabet på forventningerne til 2016, ja, så er det jo sådan, som jeg startede med at sige i min indledning, at banken har med baggrund i det gode resultat for Q3 opjusteret forventningerne til basisindtjening før nedskrivninger fra 1,1 til 1,2 milliarder, og det efter, at vi forventer omkostninger relateret til filialtilpasning og til den nye strategiplan på ca. 50 millioner i Q4. Samtidig forventer vi nu, at nedskrivningerne bliver noget lavere end i 2015, hvor at vi tidligere har sagt, at vi forventede, at de blev lidt lavere. Så altså forbedringer på indtjeningen på både den før og efter nedskrivninger. Vi har samtidig i forbindelse med præsentationen af vores strategiplan også valgt at give en guidance for, hvor vi forventer, indtjeningen vil komme til at ligge i 2017. Og der er forventningen, at basisindtjeningen før nedskrivninger vil ligge i et niveau mellem 1,1 og 1,2 milliarder. Og i øvrigt vil være meget afhængig af, hvordan udviklingen i rentemarginal er i 2017, og også hvordan rentesituationen og dermed kursreguleringerne udvikler sig i løbet af året. Samtidig forventer vi, at nedskrivningerne i 2017 igen vil være lavere end det, vi realiserer her i 2016. Og så et lille kig til den nye strategiplan, som banken jo har valgt at offentliggøre her i forbindelse med Q3-resultatet. Kigger man lidt på udgangspunktet, ja, så er det bestemt ikke ud fra en defensiv position, at banken nu føler anledning til at revidere sin strategi. Banken står fortsat meget stærkt på banen med en over de senere år pæn vækst i markedsandel og faktisk også pæne resultater igennem finanskrisen. Vi har en af de højeste kundetilfredsheder og mener fortsat med de filialetableringer, der blev lavet op igennem nullerne, at der er et pænt uindfriet markedspotentiale, især uden for det nordjyske område. Samtidig har vi i anden kvartal gennemført en IT-konvertering, som gør, at vi er nu på plads på det område. Det, der så trigger, kan man sige, planerne, det er, at de rammebetingelser, som banken arbejder under, de er under hastig forandring. Vi tror på, at den lave vækst, vi har set igennem de senere år, de meget lave renter, som er med til at sætte et pres på bankens indtjening, de også vil vare ved i de kommende år. Det er vi som bank nødt til at forholde os til. Vi kan se, at kunderne i høj grad ændrer adfærd og i højere og højere grad tager de nye teknologiske muligheder til sig. Det er vi som bank også nødt til at reagere på. Og endelig så er der jo ikke noget, der tyder på, at den bølge af reguleringer, som har ramt finanssektoren de senere år, ikke vil fortsætte i de kommende 2 til 3 år. Man kan faktisk lege sådan en 5-6 ting yderligere op, som rammer bankerne her over de næste 2 til 3 år. Så baseret på, kan man sige, de forandringer, der sker i rammebetingelserne, ja, så er vi også nødt til at ændre os. Og det er med det baggrund, at vi i dag præsenterer en ny strategiplan, fordi vi simpelthen ikke kan blive ved med at skabe de resultater, hvis vi ikke ændrer lidt på måden, vi gør tingene på. Så vi har simpelthen behov for i højere grad at tage den nye teknologi til os, og også udnytte den nye teknologi, både til en endnu stærkere kundebetjening, men også til at skabe de effektiviseringer og procesforbedringer, som er nødvendige for at kunne opretholde en fornuftig indtjening. Kigger vi lidt på den markedsposition, som banken gerne vil indtage, ja, så ser man i øjeblikket lidt en polarisering i bankmarkedet, hvor der er rigtig mange, som snakker meget digitalisering, og hvor der også er en del, som
stadigvæk tror på, at det måske er noget, som på den lidt længere sigt går lidt over igen, og hvor at det er den personlige relation, som vinder. Vi tror på, at der er en plads i det her bankmarked for en bank, som gerne vil udnytte den digitalisering, der er, til både at skabe nogle mere individuelle kundeløsninger og også skabe noget effektivisering i den bankforretning, som vi driver i dag, men samtidig sætte et vældig fokus på at også bruge de teknologiske muligheder til at understøtte en endnu mere individuel og endnu mere nærværende kundebetjening. Og det er den position i markedet, som Spar Nord gerne vil tage i de kommende 3 år. Ser man konkret på, hvad der er i pipelinen, ja, så drejer det her sig både om at fortsætte den vækst, som banken har været inde i igennem de senere år. Så derfor er strategien også bygget op om en række vækstinitiativer. Men samtidig er vi selvfølgelig også nødt til at kigge på, at vi får brugt teknologien til at skabe en mere effektiv bank. Ser vi på nogle af hovedoverskrifterne på vækstsiden, jamen så er det en yderligere vækst på privatkundemarkedet, hvor vi forventer at kunne udnytte den høje kundetilfredshed og vores gode markedsposition til at skabe yderligere vækst uden for Nordjylland og specielt i de 3 større byer. Vi har haft en rigtig god performance på formueområdet de sidste 3-4 år. Det forventer vi også at kunne udnytte til at skabe yderligere vækst på private banking-markedet. Vi har besluttet nogle tiltag på erhverv, som gerne skulle være med til at understøtte en yderligere vækst på erhvervsområdet ved en stærkere segmentering på erhvervskundesiden og nogle nye rådgivningstilbud. Og vi har også et par nichemarkeder, som vi tror, vi vil have en mulighed for at vokse på i de kommende år, både på leasing og på vores forbrugslånsaktivitet i SparExpress. Så der er altså lagt op til vækstinitiativer, som gerne skulle forøge indtjeningen med et par 100 millioner her over de kommende 3 år i forhold til en situation, hvis vi ikke gjorde noget. Og på effektiviseringssiden, jamen der er de ting, som der bliver kigget på, en tilpasning af afdelingsstrukturen. Vi har allerede her i 2016 gennemført en større tilpasning af afdelingsstrukturerne i form af, at vi har sammenlagt i 3. kvartal og 4. kvartal sammenlægger 12 afdelinger. Vi vil kigge på, hvordan vi kan automatisere en række opgaver, som i dag bliver løst manuelt i banken. Og derudover vil vi også kigge lidt på, om vi kan ændre lidt på servicetilbuddet på kunderne, sådan at de mere dagligdags forretninger i højere grad kan løses, kan man sige, centralt, så vi i afdelingerne kan frigøre endnu mere tid til det, det kommer ind på der, nemlig at rådgive kunderne. Så der er altså, kan man sige, både noget vækst og noget effektivisering ind i bankens nye strategi. Kigger vi på de målepunkter, som banken har sat op med henblik på at se, om det her nu også går i den rigtige retning, jamen så er der altså nogle økonomiske målepunkter, som går på en målsætning om en egenkapitalforrentning på mellem 9-11% efter skat. Nogle målsætninger, som er baseret i øvrigt på et uændret, meget lavt renteniveau og også en uændret risikoprofil fra bankens side. Som nævnt, så er der tiltag, som gerne skal øge væksten med 200 millioner i de kommende 3 år, og effektiviseringstiltag, der gerne skulle tage omkostninger ud for 100 millioner i forhold til en situation, hvor banken ikke gjorde noget. Vi har også et mål for vores omkostningsprocent, 0,6. Det vil sige, at hver gang vi tjener en krone i indtjening, ja, så skal vi maksimalt bruge 60 øre i omkostninger. Kigger vi endelig på nogle af de øvrige målepunkter, som banken har stillet op med henblik på at vurdere om strategien, eller om hvor vi nu bevæger os i den rigtige retning, ja, så vil vi både måle på tilgangen af nye fordelskunder i banken, Stjerne Plus kunder, tilgangen af formuekunder, tilgangen af erhvervskunder, og så vil vi også i højere grad, end vi har gjort tid til, gå ud og høre, om kunderne også oplever, at både den rådgivning, de får, den service, de får i banken, og om bankens digitale løsninger fungerer tilfredsstillende med henblik på at se, om vi leverer personlig service i særklasse. Og endelig skal vi selvfølgelig også være fokuseret på, at vi får automatiseret, vi får procesforbedret de steder, hvor vi kan i banken. Derfor vil vi måle på, i hvor høj grad vi lykkes med det. Så alt i alt er der lagt op til, synes vi, en spændende strategi her for de kommende 3 år. Og det var bankens kvartalsregnskab og lidt ord på vores nye strategiplan. Tak fordi du kiggede med.